Så skal vi se det igen? Ja. Ja. Okay, hvor er det, vi skal hen nu? Er det ikke... akvarie? Det der vil jeg. Nej, vi skal ned i det dybe hav. Nå. Vi skal ned og finde vores datter. Og jeg ser, hvad hun vil dernede i det dybe hav. Så. You are now entering the deep ocean. Det er vi så. Home to many strange and mysterious creatures. Bear witness to their world of... Nå. Ja, det er mig. Hvor er det der? Predators seek out the phosphorescent glow of their prey. Do you have what it takes to hunt in the darkness? Okay, det er dansegulv. Ja. Så du skal hen på start. Hen på start. Sådan der. Op på start. Begge ben på samme felt. Og så når den starter, så skal du fange fiskene. Så du rammer på de felter, de kommer. Der. Ned, ned. Sådan. Op. Hen. Ned, ned, ned. Hen. Sådan, yes, det går fint, godt så. Vis, du kan dans, dans, dans. Åh, se, vores datter er stolt af os, vi er gode til at danse. Kom så. Kom så, lige det sidste. Kom så, ned, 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 ned. Ned, ned, der. Tag dem. Sådan, til sidste. Kom så. Sådan. You have what it takes. Now take a shake light and descend. Så går du bare fremad. Jellyfish can live for. Jeg tror, hvis vi ryster den. Can you? Prøv at ryste den, far. Jeg ryster. Ja. Den lugter. Hvad sker så nu? Jeg tror, vi skal videre. Åh, det er en rulletrappe. Vi skal bare stå stille. Vi skal bare videre. Jeg ryster. Nej, se her. Åh, oh, ej, det var skidt. Undskyld. Det er lidt uhyggeligt. Det er det der. Hvor skal vi hen ad? Hun har det nu. Hun er bange, vi skal trøste hende. Jeg tror, vi skal den vej. Den vej. Den vej, ja. Jeg vil også være bange, hvis jeg var dernede. Vent lidt. Hvad er det, hun sagde? Vi er bange for, at du spørger. Han må ikke opdage os. Vi skal lige... Sådan der. Og så skal vi snige forbi. Snige forbi. Og så op ad trappen, og det er svært. Kom så. Ja, det er ikke svært. Hun skulle trappen gå opad. Åh nej, det er en monster! Hvor er monsteret? Vi er ikke bange for monster, far. Ja. Åh nej. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Er du bange for den? Ja. Okay, jeg prøver at foreslå, at du går ind i vedligeholdelse maintenance derovre. Prøv at gå derind. Så ser vi, om vi ikke kan ordne det her. Altså. Sådan der, videre. Der var noget. Vent lidt. Der, så skal vi finde det hvide, røde stik. Nej, ikke der. Vent lidt, du skal bare... Tilbage igen. Der. Vent lidt, nej, du skal bare blive stående. Jeg kan ikke nå, du skal gå fremad. Der, fremad. Se, vi skal ned herind.
Der var den ene. Den lidt... nej, gravitet skal vi ikke bruge. Vi skal ikke bruge skruetrækker, far. Nej, men jeg skal... Sådan der. Sådan der. Hvad skal vi bruge? Et rødt. Ja, men jeg... Hold nu op med den der. Der. Nej, den er ikke rød. Vi skal bruge den grønne. Grøn, kom her. Hvor er vi stående? Jeg har den. Jeg har den næsten. Jeg har den. Der. Og så mangler vi bare den røde. Tager du fat? Ja, jeg skulle lige have fat i den. Ah, det er spaghetti, det her. Det er ligesom os. Vi burde være vant til sådan noget spaghetti, noget her. Der er den. Og så skal vi derhen ved kassen, bag ved kassen. Vent lidt. Nå, jeg fjernede kassen. Det var sådan her. Brug så. Kom så. Jeg har fået stikket. Ja, jeg skal lige have fat i den. Det er ikke med det der. Tag det op. Rolig nu, madame. Sådan der. Så skal vi ud igen. Hov, vent lidt tilbage. Tilbage. Prøv at se, hvad der ligger derinde. Det skal vi lige fat i. Ej, ikke det. Jo, det er lyd. Lys. Kom hen til. Se der. Hvad er det? Det er slips. Det er noget, man kan finde rundt på banerne. Det er ikke noget, vi har let efter, så jeg så den bare lige, så tager vi den lige. Der er tre, man skal finde. Vi sidder fast i kontakten. Jeg tror, vi kommer til at slukke for en af lysene. Nå, gå hen på lysene, så kigger vi lige på det. Nej, de er alle sammen tændt. Ja, det Nå. Er de far. Du skal bare lige... Der. Hov, vi skal hen. Ja. Skal lige... Der. Så. Du skal lige lidt tættere på. Ikke op i, det var ikke nødvendigt. Du må godt lige... Sådan der. Døren. Sådan der. Og så hen til næste. Der er etteren. Sådan der. Witness the amazing... Den er så sød. A stuffed snugglefish toy makes a killer gift. Den er ikke sød. Hvad er noget, du bliver bange for? for pår. Elevatoren er ude, der er kun en ting vi kan gøre, vi skal op ad trapperne. Og trapperne går ned af. Held og lykke. Kom så, skynd dig, der skal du være hurtig at skifte. Skynd dig. Du skal være hurtig at skifte. Ja. Ja, er du klar? Kom så. 1, 2, 1. 2. Kom så, du kan godt. Jeg kan godt. Sådan der. Yes. Ja. Jeg kommer... Ej! Sådan der, jeg kommer op! Far, tryk på knap! Nå. Jeg skal... Hvad? Vi skal ind og trykke på knap. Oh. Du skal hen. Jeg skal lige... Ind og ramme. Hvis du burde... Vi skal ikke ned på trappen igen. Sådan der. Pas nu på, at der ikke er nogen, der står hen i hjørnet og opdager os. Åh, for pokker, mand. En gang til. Jeg kan godt. Du kan godt. Kom så. Kom så. Kom så, du er næsten. Ja. Kom så. Nej! Stille og roligt langs. Det skal nok gå. Hvorfor råber hun til os? Fordi hun gerne vil ud. Og vi ved, hvordan hun kommer ud. Det kan vi ikke, men... Vi hjælper hende så godt, vi kan. Det var godt, Lærke. Sådan der. Ikke flere rullede trapper. Så, gå videre. For visiting the deep ocean. Were you undelighted? I bet you weren't. Så. Vi er klar den. Kom vi ud?
Det gjorde vi. Nå, det var det. Hej! Ja, hej!